hvor Nicoline og Emma er? Nej, de er ikke herinde. Hvad er det? Lyset står tændt. Jeg kan ikke se, at nogen har skiftet tøj, men nej, der er ikke nogen herinde. De er ikke herude bagved i hvert fald. Nej. That's fucking bloody. Nå, computeren er i hvert fald tændt. Hvad med Allan? Jeg ved ikke. Kig derud, de må være ude på terrassen så. Gemmer de sig bare. Hvorfor skulle de det? Hvis nogen vil gemme sig sådan en drille Bare en. det der. Er det en flue? Ja. Jeg lægger den lige her. Den er klar. Hvad laver du? Hvorfor ser du? Nå, det var bare bilen. Det er fordi, der var sådan sol ude på vinduet, det er sådan, så helt vildt underligt. Ja. Hvor kan de altså? Kan det være inde i hulen? Emma, hun kan jo lige gå derind. Der var sgu andet derinde med piger. Jeg går lige over og kigger med farmor og farfar. Ja, gør du det? Hvad fanden? Jeg tror, de har glemt deres kamera. Der er ikke særlig meget strøm på. Glem deres kamera. Det er ikke mit. Ja. Altså, jeg har lige været over ved farmor og farfar. De er der ikke. Nej. Vi skal bruge det der strøm. Vi skal bruge det. Der er ingen. Virkelig underligt. Ja, det lyder lidt underligt. Ingen overhovedet. Altså, jeg kiggede i alle rummene og råbte rigtig mange gange. Prøv lige at lige ringe. Ring mig. Det eneste, der... Altså... Bella var den eneste, der var der. Jeg skal lige ringe til min mor. Deres hund var der. Så ringer mig lige til. Det siger, det her nummer eksisterer ikke. Det her nummer eksisterer ikke. Altså, prøv. Min far. The number you have called don't exist. Nummer du har ringet til eksisterer ikke. Hvad fanden? Hvad så med min bedstemor? Hun må sgu tage den. Den siger, det findes ikke. Hvorfor findes det? Busdør. Helt ærligt. Prøv at høre. Nej, for det prøv her. Grin. Prøv her. Number you have called not exist. Ja. Det er sgu da min. Det skulle jeg. Prøv Prøv lige at ringe til min far. Ring. Nej. Det er fandme dårligt. Nej, det kan man ikke selv gøre. Man kan ikke gøre sådan. Number you have called Wow. not exist. Jeg kan heller ikke ringe til min far. Prøv lige at komme her, vi er nødt til at kigge ud af det vindue der. Wow. Hvad fanden var det? Hvad fanden var det? Hvad fanden? Det må dem. Ja. Hallo? Nej. Døren er åben. Luk. Lås.
Prøv at Nej, vi se, om der er netforbindelse. Nej, her. Vi skal over og hente nettet. Nettet, Mikkel. Herovre. Nå ja. Jeg skal lige have den der i. Netstik der, netstik. Ja. Nej, det er sgu ikke den. Nej, det er det. Nettet. Mikkel, jeg går så lige ind og kigger. Pigerne, de går derind, hen med drengene. Oh my god!